er vi i Gindesminde. Jeg er lige kommet ind i ringen. Vi skal lige se, der kommer lige en fisker her. Øjeblik. Ole, kom her. Prøv lige at komme herhen. Gå herhen. Prøv lige at komme. Der kommer lige en glad fisker der. Hvad kan du sige om din oplevelse? Det var kanon lige her. Der er fisk hele tiden. Ja. Men fik du noget på land? Ja, jo, det jeg røg. Tag det net af. Må jeg lige have lov? Og der ligger, ja, det er i hvert fald en 4 kilos. Nu tager vi lige og vejer det hele, Ole. Prøv lige at lægge fisken her pænt. Vi kan tage hen på græsset, så det ikke bliver så beskidte. Vi går hen på græsset der. Jeg tager lige dit net af. Øjeblik. Vi kan lige tage lige vadbillede af. Så tager vi lige et lille måleinstrument. Så skal der dokumenteres. Det skal der bare. Hvor har vi den henne? Den har vi der. Det er Gindesminde, når den er bedst. Sådan ser det ud. Det er en helt fantastisk fangst. Den ene af fiskene har måske... Nej, det har den ikke. De er alle sammen overspringer. Den ser måske... Nej, fuck det. Kæmpe flotte fisk, Ole. Hva? Så tager vi lige godt følgende. Hvis jeg kan få dig, så tager jeg lige og måler det hele. Få dig til at holde kameraet. Du kan bare lige have ved. Så tager vi lige og dokumenterer det hele her. Vi laver film. Så skal vi lige... En madpakke. Ja, det er i hvert fald en madpakke. Det skal jeg love for. Okay, vi tager den her. Det er så i hvert fald den største af dem. Så havde den til spids. Der er den 68. 68. Så har vi den her. Den er 62. Og så tager vi den her. Den er 60. 68, 62 og 60. Så tager vi lige en lille måling. Vi skal lige holde kameraet ordentligt på sådan. Ja, det er det. Okay, så skal vi have kameraet op på de tal her. Kom, så går vi. Og vi vil træne mig fra nu af. 2,90. 2,9, jeg troede sgu det var en 4 kilos. Okay, og så tager vi den næste. Det er så den næste tunge, tror jeg. Hvis den er 2,9, så er den her 1,9. Skal du nulstille? Og jeg skal nulstille, ja, det er rigtigt. Sådan, så er den nulstille. Det er præcis 2,1. Ja, 2,9, 2,1 og 0 stille. Så, kom så. Der har vi. Prøver vi igen. Så er det 0 stille. 2 rent. Ja, 2 rent. 2,9. 2,9. 2,1. Nu skal vi have dig til at holde den største. Nu skal vi holde op. Vi får dig til at holde op i kameraet. Og det der, det er da... Ole Mogensen, det er da helt fantastisk. Så hvad vil du sige til alle dem der ude på internettet? Er Bornholm godt? Der er bare fest lige her. Vi har også haft nogle 0 dage, så det... Det har vi, så vi er blevet belønnet. Vi skal blive bedst. Og jeg skal lige love for, at jeg skal skifte over til blink, når jeg har set, hvad blinken kan nu i det vand her. Det er store bølger, jeg bliver banket ind i flyderingen, så jeg skal selvfølgelig helt klart skifte over til blink. Man må jo lære. Og jeg har lært, at det der. Så
Til alle jer derude, bare klæd på. Man skal tilpasse sig forholdene. Jeg går over til blink. Bye bye.